Hej med jer, og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg har ændret en lille smule på grafikken, som I måske kan se heroppe. Men for lige at give jer sådan hele billedet, så får I den lige her med lidt musik til. Det jeg tilbyder jer, det er to videoer om ugen, nogle gange tre. Og det er primært Pokémon Go selvfølgelig, og så en gang imellem kan det være, der falder en anden video ned fra himlen med et helt andet spil. Som noget helt nyt, så har jeg lavet en Facebook-side, og der hedder jeg Go Jesper, det kan ikke være nogen overraskelse for jer. Og der laver jeg altså nogle små opdateringer, tips og nyheder, som normalt ikke vil klare det til at komme ind i en fuld video. Jeg skriver også, hvor jeg tager hen. Det er også her, jeg kan skrive med jer. I kan skrive til mig. I kan også skrive til mig privat, så ikke alle andre kan se det. Men ellers synes jeg også, I kan bruge det til at skrive med hinanden. Som det er lige nu, så har jeg den åben, sådan så I alle sammen kan skrive og lave opslag. Men hvis det går fuldstændig amok, så må jeg jo gå tilbage til, det kun er mig, der kan skrive noget. Men den er åben indtil videre. Jeg stræber efter at lave børnevenlige videoer. Og det er derfor, at Counter-Strike-manden han er væk heroppe, og derfor, at jeg sandsynligvis ikke kommer til at lave flere Counter-Strike-videoer. Jeg beklager, jeg ved godt, der er nogen af jer, der gerne vil se det, men det er ikke så børnevenligt. Jeg er begyndt at tjene penge på YouTube nu. Det er selvfølgelig ikke mange penge, altså det er stadig virkelig småpenge, men jeg vil bruge dem til at spare sammen til et rigtig godt kamera og et rigtig, rigtig godt redigeringsprogram. Jeg er måske lige ved at have styr på noget, og nu fik jeg måske sagt for meget, men jeg er måske lige ved at have styr på, sådan så jeg kan have mig herover og lidt Pokémon sådan herover et sted. Jeg ved ikke helt, hvornår det kommer. Jeg tror, jeg er ved at have styr på det, men ja, jeg vil ikke give for meget væk. Det er sådan, at jeg har begyndt at tjene penge, og det er sådan, at når man har 10.000 visninger på sin kanal, så kan man sætte reklamer til. Og de 4 måneder, jeg har været i gang, faktisk præcis fra jeg startede og til nu, er der gået 4 måneder, der har jeg haft lige omkring 14.000 visninger på min kanal. Og det synes jeg, det er super fedt. Det er faktisk tommel op, det er helt vildt fedt. Og det er faktisk stærkt stigende. Altså det var sådan, da jeg lavede min gamle intro til den kanal her for en måned siden, der havde jeg kun 8.000, så jeg har så fået 6.000 på en måned. Så det er rimelig cool. Og lyder alt det her spændende, så synes jeg, I skal abonnere mig på Facebook. Nej. Hvis alt det her det lyder spændende, så synes jeg, I skal abonnere mig på Facebook. Jeg er så god til at lave det her. Hvis alt det her det lyder spændende, så synes jeg, I skal abonnere mig her på YouTube. I skal like mig på Facebook. Måske dele den video her med et par kammerater, der måske også kunne være interesseret i Pokémon Go. Eller måske bare kunne tænke sig lidt underholdning. Og så ses vi, måske, i næste video. Hej med jer.